Jeg er en kvinde, som lever på nok en lidt anderledes måde end de fleste. Jeg er meget fokuseret på min væren, på min sindstilstand, og mit liv er centreret omkring det. Jeg vil sige, at jeg er en person, som har let til, altså jeg har nok et lyst sind, vil jeg sige. Jeg har let ved glæde og at grine. Jeg er optaget af at gøre noget for ikke mindre end for menneskeheden. Så jeg har sådan arbejdet med forskellige ting i forhold til at bringe folk sammen, og altså sådan at bringe fred men jeg tog så til Brasilien, fordi jeg levede faktisk et liv, hvor jeg egentlig havde det meget godt. Jeg havde opnået en masse ting, som var godt for mig i mit liv, på den måde, at jeg havde jeg havde nogle gode jobs, og jeg boede et sted sammen med manden i mit liv, og sådan, men jeg følte egentlig, at jeg gjorde ikke det, jeg skulle. Og så hvad er det, du skulle? Det var at leve på en måde, hvor den trang til at gøre noget for menneskeheden, for at bringe fred og kærlighed, ikke mindre, til verden. Så levede jeg på en måde, selvom jeg havde nogle jobs, hvor jeg gjorde noget for folk, altså hvor jeg arbejdede for at skabe bedre forhold for mennesker, som ikke havde det så godt. Hvorfor tror du, at det er nødvendigt eller vigtigt at skabe fred? Vi har fred, har vi ikke fred? Jeg vil sige, man kan sige, at jeg var optaget af, især i starten, at bringe forsoning. Mine specialer handlede om at forsone folk efter Rwanda-folkemordet. Jeg har arbejdet med at forebygge tortur i verden. Jeg har arbejdet for at bringe kultur sammen, at bringe forståelse og mindske fordomme osv. Hvordan bringer man kultur sammen? Hvad har du gjort? Jeg har gjort i forhold til at egentlig have fokus på mere, hvordan folk er ens, end folk er forskellige. Men folk er forskellige, er det ikke? På mange måder synes jeg ikke, at folk er så forskellige. På det menneskelige plan. På måder, hvordan man tænker, på måder, hvor man tror er det rigtige og det forkerte, kan vi være forskellige. Vi kan have forskellige interesser. Men på det menneskelige plan, i forhold til hvordan vi fungerer, hvordan vores følelser er, der er vi meget ens. Og det, er vi det? Det er i hvert fald min oplevelse. Hvis du sammenligner folk i nord og syd, helt syd, ikke? Ja. Det kan godt være, at vi har alle sammen følelser, men vi udtrykker vores følelser på forskellige måder, og vi er påvirket følelsesmæssigt på forskellige måder. Ja, men det handler også om vores tankegang. Det handler ikke om, hvordan vi mærker, og de følelser, vi har. Det handler om, at vi tænker på nogle bestemte måder. Og vi er præget af en kultur, hvor vi er vokset op, at der er noget i den kultur, som vi er vokset op i, eller de samfund, vi er vokset op i, der siger, at det her det er det rigtige, det her det er det forkerte, det er sådan her, man skal være, osv. Har det ikke noget at gøre med vores fysiologiske struktur? For eksempel folk sydpå, de lever i varme, og så er de sådan lidt mere varme mennesker, de har mere temperament og sådan noget, end folk, der kommer helt fra Norden, for eksempel. Altså det er i hvert fald tydeligt, at klima også har en indflydelse på, hvordan folk agerer. Altså det kan man jo også se i Danmark, at når det er sommer, så er folk meget mere åbne og kommer ud og kommer hinanden ved.
Så det har en indflydelse. Men jeg tænker stadigvæk, at den kultur, der er skabt, og den kultur, som vi præges af, når vi vokser op, den har en indflydelse, hvis det er, at vi ikke bliver bevidste om, hvordan det er, at vi er påvirket af det. Og det jeg oplever, altså jeg eksempelvis på et tidspunkt, så arbejdede jeg med nogle etniske unge piger, som gerne ville møde nogle ældre mennesker, etniske danske. Og så satte jeg dem faktisk sammen med en mand, som var Dansk Folkeparti-tilhænger og så videre. Og begge parter vidste godt, hvem de skulle mødes med. Men de var også nysgerrige og åbne. Og de havde en fantastisk aften, hvor pigernes mødre var også med, for pigerne måtte ikke gå ud alene. Men de havde en fantastisk aften og oplevede, fordi de mødtes på det menneskelige plan. Hvad har de talt om? Det kan jeg ikke huske, men de grinede og havde det sjovt. Og den her ældre mand, som nu er død, altså han kunne joke og snakke om livet. Altså det er en del år siden, så jeg kan ikke huske det, men den oplevelse af, at de godt kunne mødes og have noget sammen, selvom at han tænkte som Dansk Folkeparti, så gjorde han det jo heller ikke 100% igennem, vel? Altså, men for mig, den måde, at jeg lever på, det der optager mig rigtig meget, for man kan sige, jeg tog til Brasilien, som egentlig er vigtigt for mig at snakke om, fordi at det gjorde en forskel for mit liv. Jeg mærkede, jeg får ikke gjort det, som jeg skal i mit liv. Jeg følte en eller anden form for tomhed, selvom jeg egentlig synes, jeg havde et godt liv. Så var der en tomhed, som gjorde, at jeg faktisk valgte at sælge en masse ting, pakke de ting ned, som jeg ikke ønskede at komme af med. Og så sagde jeg til min kæreste og mine børn, at nu tager jeg afsted til Brasilien. Og jeg havde egentlig tænkt mig at tage afsted i 3 til 6 måneder, men jeg blev væk i 11 måneder. Og på et tidspunkt kunne jeg ikke engang sige, hvornår jeg kom tilbage. Hvorfor Brasilien? Hvad er det i Brasilien, der har tiltrukket dig? Eller? Det var fordi, jeg havde hørt om et sted i Brasilien, som skulle være et særligt sted sådan, energimæssigt. Og jeg normalt, når jeg tog ud at rejse om vinteren, så var det ofte ned i troberne, fordi at jeg nyder varmen, og jeg kan godt lide at være i troberne, og det sådan tankede mig op. Og så havde jeg så hørt om det sted, hvor jeg sådan tænkte, lad mig lige tjekke det ud. Og jeg tog der så til i 14 dage og fandt ud af, det her det er et sted, der gør mig godt. Altså den ro, der var, altså atmosfæren der, det var simpelthen så nourishing. Så jeg havde sådan, jeg skal bare tilbage der. Så jeg kom hjem, og så 3 måneder efter, så tog jeg afsted på. Jeg havde egentlig regnet med 3 til 6 måneder, men fandt ret hurtigt ud af, at jeg vidste ikke, hvornår jeg kom tilbage, fordi jeg skulle være der så lang tid, som det nu tog for mig. Og jeg tog der til for at finde ud af, hvad er det, jeg skal gøre med mit liv. Hvad er det? Jeg har en trang til at gøre noget for mennesker, ikke kun de mennesker, jeg møder på min vej, men i en større skala. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Hvad har du lavet i Brasilien? Hvad har du lavet sådan i din hverdag? Hvad fik du tiden til at gå med? Meget af tiden var at ligge i min hængekøje og kigge op i himlen, i skyerne. Nå. Eller ligge på balkongulvet også og kigge på kolibrierne, der fløj rundt. Jeg mediterede. Jeg havde i mange år ønsket at meditere, men jeg havde aldrig rigtig egentlig fået sådan skabt mig en rytme. Så det var en ting, der var vigtigt for mig, at jeg skulle være derovre til
at jeg fik en rytme, hvor jeg mediterede hver dag. Og ligesom at jeg kan ikke lade være med at børste tænder hver dag. Det føles forkert, hvis jeg ikke gør det. Og den rytme fik jeg oparbejdet, fordi at det, jeg oplever der, når jeg mediterer, det gør mig godt. Hvilken type meditation har du brugt? Er der en bestemt teknik, du bruger? Nej. Nej. Jeg har en teknik, som virker for mig, men det er ikke en eller anden teknik, som jeg har hørt et eller andet sted. Og det er også sådan en ting, som der kendetegner mig. Jeg gør ting, som jeg mærker, der føles rigtigt for mig. Hvordan mediterer du så? Jeg mediterer ved, at jeg skaber en sindstilstand, hvor at jeg forestiller mig, at jeg får energi. Og så har jeg en teknik, hvor jeg gør det i forhold til mine forskellige chakra. Men sådan set er det lidt som, at jeg sætter min mobiltelefon i opladeren, og så recharger jeg. Det er det, som meditation kan gøre for mig. Jeg kan også komme i en tilstand, hvor jeg sådan nærmest sådan svæver på en lyserød sky. Men man kan sige, det er en del af det, fordi det, der er vigtigt for mig at nå frem til at snakke om, det er jo bæredygtighed. Ja. Det er det, der er det allervigtigste for mig. Vi kommer tilbage til det. Jeg tænker bare, den der trang, du har til at skabe forandring i dit liv, og gøre de ting, du gerne vil gøre. Er det fordi, du har haft et liv, hvor du var trukket i en vej, eller på et spor, som ikke var din egen? Altså, jeg tænker, at jeg er rigtig meget drevet af at erfare. Altså, det er faktisk det, jeg tror, livet handler om. Det er at erfare. Gør sig alle mulige oplevelser, hvor man drager nogle erfaringer. Og jeg har på forskellige vis levet et liv, hvor jeg har altså ikke altid helt nemt liv, men hvor jeg har fået nogle erfaringer, og det har gjort mig på den måde, jeg har taklet det på, har det skabt en visdom. Så jeg har en livserfaring, som har gjort, at jeg har taklet det på en måde, som gør, at jeg er den person, jeg er i dag, hvor jeg faktisk lever i en trivsel, fordi det fik jeg ikke sagt før. Den jeg egentlig oprigtigt synes, jeg er, det er en person, som har en fundamental livsglæde, en følelse af glæde og tilfredshed med min tilværelse. Det er sådan set det fundamentale ved mig. Jeg har en indre ro og en glæde ved livet. Jeg nyder livet. Og det har du ikke haft, før du har rejst til Brasilien? Nej. Okay. Det havde jeg ikke. Jeg havde en trang til at gøre noget. Jeg fik en tilfredsstillelse ved nogle af de ting, som jeg gjorde. Men jeg havde stadigvæk en følelse af, at jeg gør ikke det, som jeg i bund og grund skal gøre. Og det fandt jeg ud af i Brasilien, hvad det handlede om. Og det er sådan set, for mig handler det om en væren. At skabe en sindstilstand, hvor det er, at jeg trives. Hvor jeg er. Og det handler ikke om at være sådan tænke positivt, og vil ikke se alt, hvad der er af negativt i verden. Og det betyder heller ikke, at jeg ikke møder udfordringer i mit liv, men jeg kan arbejde på at skabe en sindstilstand, hvor, sådan som jeg tænker i dag, så før i tiden, der fiksede jeg alle mulige ting. Altså, jeg skal det der, så var jeg målrettet, det er det her, jeg skal gøre, og så skal jeg gøre sådan her, sådan og sådan, for at opnå det. Sådan tænker jeg ikke i dag. Der tænker jeg, hvad er det for en sindstilstand, som jeg har, sådan så jeg trives. Og så oplever jeg mig som en magnet, at den måde, min sindstilstand er, så tiltrækker jeg de ting, som gør mig godt i livet. Så det handler om trivsel i bund og grund? Ja. Ja. At man skal trives godt i livet. Ja. Og for at gøre det, så skal man vælge de ting, der gør, hvor man bliver glad.
Man kan sige, man skal blive bevidst om sig selv. Man skal blive bevidst om, hvorfor tænker jeg, som jeg gør? Hvorfor handler jeg, som jeg gør? Hvorfor føler jeg, som jeg gør? Hvad er det for nogle følelser, som skabes i mig? Hvorfor, apropos før, hvad er det for en kultur, jeg er vokset op med? Hvad er det, der styrer mig i, hvad er rigtigt og forkert? Og hvad gør det ved mig? I høj grad, hvad er det gør ved mig? Og hvis det er, at jeg styres af nogle tanker, som gør, at jeg mærker, at jeg så bliver nervøs, eller jeg bliver ked af det, eller jeg bliver frustreret. Er samfundsnormer og traditioner en del af den kultur, du taler om? Ja, altså når jeg snakker om, hvad der præger os, så er det både samfundets normer og værdier. Det er de mennesker, man omgiver sig med. Det er selvfølgelig ens forældre, hvordan de har præget en og så videre. Og opvækst, det vil sige hjemmeopdragelse og skoleopdragelse. Ja. Er det en del af det? Det er en del af det, hvor man kan sige, lad os give os et eksempel. Meget store dele af verden siger, uddannelse er vigtigt. Uddannelse, det er vigtigt, så bliver du lykkelig. Hvad siger du? Jeg siger ikke nødvendigvis, uddannelse er det vigtige. Hvad er vigtigt så? Vigtigt er, at hvis du ønsker en uddannelse, og du trives med den uddannelse, så er det fint. Men hvis du for enhver pris skal have en uddannelse, fordi det er det, man skal, og du ikke trives med det, så skal du ikke gøre det. Altså, så min pointe er at være bevidst om, hvad ting gør ved dig. For, jeg kan også give et eksempel. Ofte hører jeg folk sige, for at have frihed og være fri til at gøre, hvad man vil, så skal man have en uddannelse, man skal have karriere, man skal tjene en masse penge, og så er man fri til at kunne have et frit liv. Hvor meget knokler man ikke, og hvor mange år knokler man ikke for at opnå sin frihed? Jeg tænker, som udgangspunkt er jeg fri, og jeg værner om min frihed. Så jeg skal ikke være, for eksempel den her bolig, som jeg er rigtig glad for. Jeg skal ikke være så knyttet til den, at det er på bekostning af min frihed. Nej. Det vil sige, når du kigger tilbage på dit liv, hvis vi skal finde et omdrejningspunkt, så er det Brasilien, der gjorde dig til den person, du er i dag. Nej, hele mit liv har gjort, at jeg er den, som jeg er i dag. Men Brasilien var et omdrejningspunkt. Det var et af omdrejningspunkterne. Det var helt klart i forhold til det her med en væren. At få skabt en man kan sige, at jeg forstår, hvad det er i mig, der driver mig til at ønske at bringe fred og kærlighed, og hvordan jeg så gør det. Og det gør jeg i høj grad med den væren, jeg har, og formidle de erfaringer, jeg har gjort mig. Så kan jeg inspirere folk, hvis de ønsker det. Det er ikke, og inspirere til den livsstil, bæredygtighed, som jeg er så optaget af. Hvad er bæredygtighed for dig? Hvordan definerer du det? Bæredygtighed er at leve på en måde, hvor du trives. Så dit fokus er på at trives. Og det vil sige, at du skaber en sindstilstand af glæde, tilfredshed med dit liv. At du er i en nydelse med livet. Men er det ikke sådan for os alle, at det er vores udgangspunkt i livet, at være glad og tilfreds og trives?
Så hvad er det nyt i det? Det nye i det er, at du bliver bevidst om, hvad det gør ved dig, den måde, du lever på. Mm. Så man kan sige, at før i tiden, der levede jeg på en måde, hvor jeg, som sagt, var meget målrettet. Jeg fiksede, og jeg har haft lederstillinger og haft en følelse af, at jeg var en vigtig person, og at jeg arbejdede med noget, som gjorde nogle andre mennesker godt. Men det gjorde dig ikke godt. Det var tomt. Man kan sige, for mig, jeg skelner mellem to stemmer. Den ene stemme er, hvad jeg kalder ego, og den anden stemme er mit højere selv. Man kan også kalde den mørke ulv og den hvide ulv, eller nogle gange siger det også Darth Vader og Mother Teresa. Men hvad er det for en stemme, som jeg lader mig styre af? Hvad er det for en stemme, jeg lytter til? Og man kan sige, at før i tiden, så lyttede jeg meget til mit ego i forhold til, jamen det er det her, der er det rigtige at gøre. Det er sådan, du skal opnå tingene. Og jeg knoklede. Jeg har også på et tidspunkt gået ned med stress, fordi at jeg gjorde det på den forkerte måde. Hvis vi taler om de praktiske ting, hvad er det at leve bæredygtigt? Altså, hvad kræver dette fra et almindeligt menneske? Det kræver først og fremmest, at du skaber plads til at møde dig selv. Og hvordan gør man det? Det gør man ved, at man er i stilhed med sig selv. At man ikke bliver optaget af alle mulige adspredelser. At man giver sig selv noget rum hver dag til at være opmærksom på, hvordan har jeg det? Mm. Hvad påvirker hvordan jeg har det? Hvordan er mit energiniveau? Hvor meget overskud har jeg? Mange mennesker, som jeg oplever det, har ikke et særligt højt altså et overskud. Så på den måde, så er de meget touchy og skrøbelige. Ja. Og det oplever jeg jo også selv. Altså personligt, så mærker jeg sådan, okay, nu kan jeg godt mærke, nu har jeg brugt for meget af mit krudt. Nu er mit overskud ikke særlig høj. Så mærker jeg med det samme, at nogle tanker, de har meget større effekt på mig, hvor jeg kan blive følsom. Så holder du en pause, eller mediterer du? Så holder jeg en pause. Så tilrettelægger jeg mit liv sådan, for eksempelvis, jeg skal ikke arbejde helst ikke mere end 2 dage om ugen på den måde, at jeg kører ud og arbejder uden for mit hjem mere end 2 dage om ugen. Og jeg tilrettelægger mit liv, sådan, så jeg er en del med mig selv, tæt på naturen, fordi det gør mig godt. Så man kan sige, det der er vigtigt også at sige med bæredygtighed, der er ikke en bestemt måde, du skal leve på, fordi det er individuelt. Hvad der er nogle bestemte principper. Man kan sige, der er nogle forskellige tilgange, sådan som at skabe plads og rum til at møde dig selv og betragte dig selv. Blive bevidst om, hvad gør det her, den måde jeg lever på, ved mig? Hvad er godt for mig? Hvad gør, at jeg mærker, at det her, det er rart? Og så prioritere sit liv i forhold til det. Der er også den tilgang, at jeg har sådan et billede, at man sejler i en robåd, at man sætter sig i en robåd. Du kan være sådan, at du vil styre den vej, hvor du skal hen. Du ved, du vil derhen, og du vil hen til det tidspunkt, og det skal gøres på den og den her måde, og du padler, og du padler, og du padler. Og det er ret vigtigt, at du når derhen til det bestemte tidspunkt. Så du knokler. Du kan også sætte dig i robåden, og så kan du være tryg ved, at du kommer hen til det sted, hvor du skal hen, som gør dig godt. Uden deadline. Uden en deadline til det tidspunkt, som gør dig godt, på den måde, som der er bedst for dig, og så kan du nyde turen derhen. Og det er den måde, jeg lever på. Altså eksempelvis har jeg haft en trang til at fortælle om bæredygtighed.
Men indtil videre har jeg rigtig meget mere levet bæredygtigt og prøvet at skabe en væren, sådan så jeg er det, som jeg fortæller om. Og de erfaringer, jeg har gjort mig, som jeg kan fortælle om dem. Og så kan man sige, nu begynder jeg sådan, så småt at sige, okay, nu vil jeg gerne gå ud og fortælle om det. Og så så skaber jeg kontakt til en café, hvor jeg skal holde et oplæg og forhåbentlig sætte en række samtalegrupper i gang. Men så møder du den kvinde, som har den café, som fortæller om mig. Og så er det faktisk dig, der kontakter mig. Men i virkeligheden har jeg jo ønsket det her. Så for mig er det en stor dag, at jeg faktisk kan fortælle om det. Men så jeg har sendt det ud, og som en magnet, så kommer det til mig. Det er ikke mig, der har været ude og opsøge. Så du har ikke været ude og knokle for at finde mig? Nej. Du tilbyder forskellige møder og sessioner for at formidle bæredygtighed. Ja. Kan du fortælle mere om det? Ja. Jeg har individuelle samtaler med folk, hvor at vi så tager udgangspunkt i det enkelte menneske og deres liv. Og så snakker vi om, hvordan at de kan takle, for det handler også om perspektiver og de tilgange, man har til livet. Men jeg tilbyder også inspirationssamtalegrupper, hvor at der er flere mennesker, som samles, og det kan både være online via Zoom, og det kan både være kun for folk i Danmark, så man taler dansk, men det kan også være internationalt, så det foregår det på engelsk. Men der samles man i en gruppe, og så over en 5 gange, så mødes man, og hvor jeg fortæller lidt om nogle forskellige temaer inden for bæredygtighed. Og så kan får folk også nogle øvelser og nogle reflekterende spørgsmål, og så kan de erfare imellem møderne. Så der er sådan, altså det, som jeg lægger op til, det er, at der er sådan en måneds mellemrum, men der er også nogen, der ønsker, at det skal være mere intenst, og så bliver det som en uges mellemrum. Men så mødes man igen og deler ens erfaringer omkring, hvad har været udfordrende, men hvad har også været givende. Altså hvad oplever de? Nu har du nævnt folks tilgang til livet. Nu vil jeg spørge dig, hvad er det, du lægger fokus på i forhold til din tilgang til de mennesker, du taler med? Ja, altså for det første, så er det vigtigt at sige, at jeg kommer ikke og prædiker, at der er en bestemt måde at leve på. Fordi jeg ved ikke, hvad der er rigtigt for andre. Jeg ved, hvad der er rigtigt for mig. Men jeg stiller en ramme op, hvor der skabes refleksion hos den anden person, eller de personer, og hvor de kan erfare, om det her, det er lidt det samme som, at i 80'erne, der spiste jeg økologisk mad, og folk var sådan, hvad er det for noget? Og så kunne jeg fortælle, jamen prøv at høre her, det er økologisk mad, sådan og sådan, prøv at smage. Og så kunne folk smage på det, det gør mig godt, og så har jeg lyst til det selv. Det er ret vigtigt for mig at sige, at det ikke er at pådutte eller prædike at sige, det her, this is the right way. Fordi det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der er godt for dig. Det ved kun du. Men at skabe en ramme, hvor du kan møde dig selv, og hvor du kan finde ud af, hvad gør dig godt, og hvad gør dig ikke godt. Og så kommer jeg også med eksempler fra mit eget liv, eller fra mennesker, jeg kender. For at inspirere andre. For at inspirere. Fordi, og man kan sige, at jeg lever det. Så jeg er jo også klar over, hvilke udfordringer der er. Lad mig give et eksempel. Du kommer i dag, og så kan jeg være optaget af, nu skal jeg gøre det her godt. Nu skal jeg formidle det her på den rette måde. Og så folk, de forstår det, og jeg må ikke virke fordomsfuld, og jeg må ikke bla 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 bla. Det er mit ego, der fortæller mig, at nu skal jeg gøre det godt nok. Og så kan jeg blive rigtig nervøs, og fordi, serious, jeg kommer ud af min komfortzone. Men jeg kan også være optaget af, at det her,
det er faktisk noget, der gør mig godt, fordi at jeg får jo mulighed for at tale om noget, som jeg er passionate omkring. Og du brænder for. Det er noget, jeg brænder for. Og jeg, altså noget, som jeg har drømt om, den mulighed kommer nu. Så lad mig nyde det. Lad mig nyde at snakke om det, jeg brænder for. Så man kan sige, så jeg er så fokuseret på at skabe en væren i fedt. Jeg skal snakke om noget, jeg brænder for. Og det gør jo noget i forhold til, hvordan jeg er. Hvor meget fremstår jeg nervøst, fordi at jeg er nervøs, og hvor meget er jeg egentlig nydes af, at det her det er fedt at snakke om, fordi det er noget, der optager mig. I din optik, hvad er årsagen til de udfordringer, vi møder i dag som mennesker? Er det fordi, vi ikke lever bæredygtigt, eller efter bæredygtighedsprincipper? Jeg kan sige, hvad jeg oplever, fordi jeg vil faktisk helst undgå at vurdere eller komme med og sige igen, det her er det rigtige, eller det her er det forkerte. Men jeg oplever mange mennesker, som ikke trives, fordi de er under et højt pres fra fra samfundets side, og fra kulturen. Altså der er en perfektionskultur, at vi skal gøre det så godt som overhovedet muligt. Så folk de knokler for at opnå. Man skal vise, at man dur til noget, at man skal vise, at man er en succes. Og jeg oplever folk få alle mulige former for diagnoser, som angst og depression, gå ned med stress. Så jeg oplever en måde at leve på. Også at folk egentlig ikke er så bevidste om, hvordan at de har det, før at det kollapser, eller før de får en diagnose. De kører derudad med 180 i timen. Også fordi de er enormt optaget af, altså der er alle mulige adspredelser, altså man er optaget af at være på sociale medier, man er optaget af at se serier, man er workaholics, altså man skal vise, at man kan præstere noget. På alle mulige måder er man optaget, og der er mindre plads til egentlig at mærke sig selv og møde sig selv. Nu arbejder du med mennesker. Går du efter en bestemt målgruppe, eller er du åben for alle? Jeg er åben for alle. Altså, det handler ikke om en bestemt aldersgruppe. Det handler heller ikke om, at du skal tro på en bestemt måde, eller have en bestemt viden. Det, der er vigtigt, det er, at du er åben for at møde dig selv og tænke ud af boksen. Altså at have mod på at tænke lidt anderledes og handle lidt anderledes. Ja, og så skal man være åben for forandring. Og forandring, ja. Fordi det her, det skaber forandring. Ja, og du skal også, man kan sige, være åben for at arbejde med dig selv, som godt kan være smertefuldt. Altså det er ikke nødvendigvis en nem proces, fordi du vil jo møde, at der er noget, der gør dig ked af det. Du vil møde, at der er noget, som måske frustrerer dig. Du vil måske skulle tage nogle valg, som kan gøre, at du føler frygt. Wow, fjerner du dit sikkerhedsnet under dig. Mahasia, tror du på feminine og maskuline værdier? Altså, jeg tror på, at vi som menneske har feminine sider og maskuline sider, uanset om vi er mand eller kvinde. Altså, som menneske, så har vi feminine sider og maskuline sider, og jeg tror på, at det handler om at balancere dem. Så jeg tænker ikke så meget i køn. Jeg tænker mere i at balancere de kvindelige og de mandlige, man kan sige, energier i os. Er de forskellige, vores energier som mænd og kvinder?
I bund og grund. Altså man kan sige, det enkelte menneske kan have en mere kvindelig energi eller en mere mandlig energi. Jeg har mødt mange kvinder med en mandlig energi, som tænker meget som en mand, og jeg har også mødt mænd, som er meget i kontakt med deres feminine side. Men jeg tænker, at vores kultur præger os rigtig meget i forhold til, at sådan skal man være som en kvinde, sådan skal man være som en mand. Så det er igen, at vi bliver påvirket af, hvad vores kultur siger, hvad der er det rigtige og hvad der er det forkerte. I min optik er der ikke noget, der er rigtigt eller forkert. I min optik handler det om balance. Hvad er det, der er særligt ved det, du tilbyder, som adskiller sig fra andre? Altså, jeg ved ikke, hvor meget det adskiller sig fra andre, fordi at jeg er ikke så optaget af, hvad gør andre. Altså, jeg har ikke fået sammenlignet, hvad jeg gør. Men man kan sige, at jeg erfarer det her. Og det er noget, som jeg selv har erfaret, og så er det noget, jeg bringer i praksis, og noget, jeg formidler. Så kan jeg godt lytte til nogle gamle filosofer, eller læse noget, hvor jeg sådan tænker, wow, ja, det er faktisk matcher det, som jeg selv har erfaret. Og så har jeg fået en dybere forståelse for det, fordi jeg også så har set eller læst, at der er nogle andre, der har gjort det. Men i bund og grund, så er mit udgangspunkt, at det er noget, som skal komme til mig i min erfaring, og det er det, jeg formidler. Det er ikke noget, jeg læser i en bog eller en uddannelse, jeg tager. Det er en livserfaring, jeg har, og det er noget, der virker for mig. Og det er det, jeg så i tale sætter, så kan folk inspireres af det, og så finde deres vej i det. Hvad der er rigtigt og forkert for dem. Har du et samarbejde med andre foredragsholdere? På nuværende tidspunkt så har jeg et samarbejde med en hollandsk kvinde, hvor vi er ved at starte op som samtalegrupper internationalt. Og jeg er også ved at skabe kontakt til forskellige gymnasielærer i forhold til at gå ud og holde oplæg på gymnasier. Og det samme med caféer, altså opsøge caféer og andre steder, hvor jeg kan holde oplæg. Men jeg spørger også folk på min vej, er der nogen, der kan være interesseret i at skabe de her samtalegrupper med mig? Fordi jo flere vi gør, jo mere breder det sig som ringe i vandet, og jo mere tænker jeg, at det gør noget for menneskeheden. Du taler med mennesker om deres udfordringer i livet. Ja. Hvad er de største udfordringer, du møder i dag i dit liv? I mit liv? Altså, det er vel at blive bevidst om det, jeg er ubevidst om. Altså, hvor er det, jeg begrænser mig selv? Hvor er det, at jeg har en tankegang, som jeg ikke er bevidst om, hvor jeg faktisk begrænser mig selv? Eller hvor er det, at jeg har noget følelsesmæssigt, som også begrænser mig? Men man kan sige, det kan også vendes om at sige, jamen det er jo godt, at der er noget her, så er det noget, jeg kan arbejde med, fordi jeg tror, at livet er en livslang læreproces. Men jeg vil sige, at jeg oplever ikke så meget udfordringer, fordi at dels så tiltrækker jeg noget andet, og dels når jeg oplever noget, så ser jeg det som en mulighed for at praktisere at leve bæredygtigt. Så hvis jeg oplever noget, som jeg ikke føler, der er rart, jamen så er det en mulighed for at arbejde med det. Det er en øvelse. Markedsfører du dig selv?
Jeg har ikke gjort så meget i det. Jeg har lavet nogle enkelte opslag på Facebook. Ja, det har været mere at fortælle om det, og så som sagt at opsøge nogle caféer og gymnasielærer. Så jeg har ikke endnu ikke, det er mere mund til mund. Men jeg har da, altså jeg altså sådan noget som det her, det er jo super, fordi forhåbentlig er der flere, der så hører om mig, og så på den måde, at det kan blive, at folk ved, at det her eksisterer, ikke? Og jeg tilbyder det her. Hvad nyder du mest i dit arbejde? Jeg nyder mest det at opleve, at det menneske, jeg arbejder med, erfarer det, vi har snakket, altså det han eller hun har arbejdet med, og lige pludselig erfarer og ser, hvilken effekt det har på dem. Det er helt fantastisk. Altså det er der, hvor at de sådan, det går op for dem, og de sådan set erfarer, eksempelvis hvis en har eksamensskræk, og har gået helt i koma over, og så lige pludselig formår at være rolig og gå til eksamen og ikke knokle og præstere for at skulle have et godt, altså at få en høj karakter, men faktisk passe på sig selv og slappe af og være i ro og opleve, at det kunne personen, og så samtidig få en god karakter. Det er helt fantastisk. Altså, Hvad laver du ellers i din hverdag? Jeg er SPS-vejleder, hvor jeg hjælper unge med at kunne gennemføre deres uddannelse, hvor de har en eller anden form for diagnose. Og så er jeg også mentor i Kriminalforsorgen. Og det er 2 jobs, som jeg har taget for at tjene nogle penge, men også, altså det er jo også rart at kunne gøre noget, altså være der for nogle andre mennesker og støtte dem i deres proces. Men i virkeligheden så ønsker jeg at arbejde så lidt som muligt. Er det meget krævende fra din side? Ja, det er der igen, hvor at jeg balancerer, hvor mange personer jeg har med at gøre. Hvis det er for krævende, så vil jeg hellere tjene mindre og for at passe på mig og være i min trivsel, end at det er vigtigt, at jeg tjener de penge. Så jeg balancerer hele tiden i forhold til, hvordan har jeg det. Og hvis det er, jeg oplever, at jeg har for meget, så må jeg sige fra i forhold til arbejde. Du har været i Brasilien, og du snakker med forskellige mennesker fra forskellige steder i verden. I vores samfund har vi mennesker, der kommer fra forskellige kulturer, og de har forskellige traditioner og etnicitet og sådan noget. Vi i vores samfund taler meget om mangfoldighed, kulturel mangfoldighed og sådan noget. Hvad synes du om mangfoldighed? Er det berigende? Er det problematisk? Det er berigende. Er det det? Ja. Hele tiden? Ja, det synes jeg. Altså jeg synes som udgangspunkt, at vi der er altid noget godt og noget skidt i alting, og alle kulturer har deres gode sider og deres dårlige sider. Men at inspireres af hinanden og finde de ting, som er godt, og tage det til sig, det er jo berigende. Altså, og mit liv har altid været meget international. Altså, jeg er halvt spansk og halvt dansk. Jeg fik børn med en afrikansk mand, og jeg har rejst rigtig meget. Jeg har arbejdet rigtig meget med etniske minoriteter. Og for mig har det været altid meget berigende. Og igen, vi mødes oftest på det menneskelige plan. Vi mødes med vores hjerte. Altså med vores følelser. Og så kan man have nogle forskellige opfattelser. Som jeg sagde,
Jeg er ikke en, der har stemt Dansk Folkeparti, men jeg havde en ven, en ældre mand, som stemte Dansk Folkeparti, men vi mødtes på et andet plan. Vi mødtes på den varme, han havde, og den humor, han havde, så vi havde det rart sammen. Mener du, at vi har i Danmark for eksempel haft en succesfuld integrationspolitik? Det tænker jeg ikke, at jeg vil. Altså, jeg må indrømme, at jeg, selvom jeg har en uddannelse, som jeg har læst statskundskab, så tror vil du ikke snakke om politik? Nej, fordi jeg tror ikke så meget længere på, desværre, på det politiske system, vi har. Fordi at jeg oplever, at det demokratiske system er spillet for lidt. Ikke selve modellen, men sådan som det håndterer. Som tingene foregår. Ja. Og igen, jeg tænker anderledes i dag. Jeg stemmer, men jeg følger overhovedet ikke med. Jeg aner ikke, hvad der foregår. Og det er helt bevidst, at jeg ikke gør det, fordi at jeg bliver påvirket af den måde, som verden bliver styret på. Jeg bliver påvirket af den måde, som medierne fremstiller verden, og det påvirker min sindstilstand. Så det handler ikke om, at jeg ikke vil vide, hvad der foregår, men det er den måde, hvor massivt det er, at det bliver fremstillet negativt, og formen, at det er mere på, hvordan vi gør tingene, end på budskabet. Og det påvirker mig. Så jeg aner ikke, hvad der foregår. Der er nogen, der siger, at de udfordringer, vi møder i det politiske system, blandt andet i vores demokrati, det skyldes, at der er på verdensniveau eller på verdensplan en ledelseskrise. Vi har ikke nogen dygtige politikere, vi har ikke nogen politikere med visioner og langsigtet strategi, og vi har ikke nogen politikere, der er optaget af den nationale eller internationale dagsorden, men tværtimod, de er optaget af deres personlige PR og dagsorden. Kan du sense det her i din vurdering af situationen? Ja, og så man kan sige, jeg tænker, at for at kunne være en leder, så skal man arbejde med sig selv. Man skal være balanceret i og ikke tænke i egne interesser. Og det er igen, hvor jeg taler om ego og højere selv. Men man skal tænke i, hvad der er bedst for de mennesker, som man har et ansvar for. Og man skal have en menneskelig indsigt og en selvindsigt, som gør, at man kan honorere den opgave. Og det oplever jeg ikke, at man kan. Hvad er løsningen i din optik? Løsningen er at leve på en måde, der er bæredygtigt, hvor at man er ro, man er kærlighed, men når det er, at man er det, så naturligt gør man noget for ens omgivelser. Man passer på naturen og har respekt for naturen. Men at når jeg er i trivsel, så det er lidt, jeg plejer at sammenligne det med at være forelsket. Når du er forelsket, så kan du en masse, du har en masse overskud til at gøre noget for andre mennesker. Det er at efterleve det, at efterleve, man kan sige, hvis jeg trives, så er jeg også mere medmenneskelig. Så ønsker jeg at gøre noget godt for nogle andre. Når jeg føler mig tryg, når jeg føler en indre ro, så er jeg ikke bekymret for, at jeg skal rage til mig. Så er jeg måske mere interesseret i at give andre, fordi jeg ved, at jeg er okay.
Det her med at drive til sig, er det ikke en del af den materialistiske verden, vi lever i? Jeg ser det lidt som, at man bliver præget til, at man skal tjene så mange penge som muligt, og man skal være så meget forbruger som muligt, fordi det holder hjulene i gang. For der er nogen, der profiterer på, at der bliver tjent så mange penge, og der bliver forbrugt så meget. Og det tænker jeg er ubalance. Det er heller ikke det, der giver lykke. Når jeg tog til Brasilien, og jeg havde en meget lidt med i min kuffert, det jeg ikke havde særlig meget, og jeg kunne gøre lige præcis, hvad jeg havde lyst til. Jeg havde endelig fået eller ikke endelig, jeg har jo nyt at være mor, men jeg var nået til et tidspunkt i mit liv, hvor jeg ikke havde nogen forpligtelser, og det var jo fedt. Er det godt, at man er fri for forpligtelser? Er det positivt for fællesskabet? Jeg vil sige, at man har et ansvar over at være medmenneskelig og have respekt for naturen. Hvis man er forældre, så har man selvfølgelig en forpligtelse til at passe på sine børn. Men selvfølgelig skal man skal handle med hjertet, man skal gøre noget, man skal ikke tænke egenrådigt, men bæredygtighed handler også rigtig meget om selvomsorg. Hvad er selvomsorg? Hvornår er det, at jeg sætter mig selv til side, fordi at jeg vil gøre noget for andre, eller jeg skal opnå noget? Så når det er, du drager omsorg for dig selv, jamen så er du også i stand til at drage omsorg for andre. Så meget handler også om at blive bevidst om, jamen hvad er omsorg? Og hvad er prioritering? Hvordan prioriterer man? Og hvordan prioriterer man? Ikke? Og jeg tænker, ligesom i flyvemaskinen, først masken på selv, og så kan du sørge for andre. Og det er jo også det, jeg oplever, at jeg skal være meget struktureret i forhold til min familie, og så sige, okay, i dag kan vi ses, og nu kan jeg godt mærke, nu skal jeg passe på mig selv, nu skal jeg have ro, så nu bliver du nødt til at gå, eller nu kan jeg ikke komme i dag. Til gengæld, så er jeg der, når jeg så er sammen med dem, så er jeg der jo 100%. Yeah. Og jeg kan give dem meget mere, end jeg vil. Ellers så kunne jeg være frustreret og blive stresset af dem. Så det handler om at have overskud, når man skal være sammen med andre. Ja. Mahasya, hvad er den sidste bog, du har læst? Det er en bog af en som hedder Ramtha, som hedder Love Yourself into Life. Hvad handler det om? Den handler rigtig meget om, hvad kærlighed er, og hvad livet, han taler rigtig meget om det, at livet er erfaren. Der er sådan set ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Vi er i en dualistisk verden, men vi er her for at erfare. Hvis der vi ikke har mærket noget, der er smertefuldt, så forstår vi heller ikke modpolen. Så kan vi ikke sætte pris på hvis du ikke har prøvet at være rigtig tørstig, så har du ikke smagt, hvor godt vand kan smage. Nej, så kan man ikke værdsætte vandet. Nej. Og det er også, hvordan er man kærlig og omsorgsfuld over for sig selv, men også over for sin omgivelse. Hvordan kan man opdrage sine børn på den bedste måde, så man giver dem en lyst til at følge deres drive, altså give dem plads til at være dem, de er. Så man kan sige, det jeg også ser i bæredygtighed, det er at finde ud af, hvad brænder jeg for? Hvad er det, der driver mig i livet? Så hvad er det virkelig, mit hjerte banker for? Og så følge det, og have mod på at følge det. Hvad er det, der inspirerer dig i livet? Det er
at vende, altså lytte til min indre stemme. Ja. Det, og så se også, hvad sker der i omgivelserne. Så som regel, så er det sådan først, at jeg mærker noget i mig, og så lige pludselig så popper det op. Altså så kan det være på Facebook, på min newsfeed, eller på YouTube, at der så lige pludselig popper et eller andet op, eller en eller anden, at du for eksempel siger et eller andet, hvor jeg er sådan, wow, nå okay, så der er noget her, jeg skal lægge mærke til. Men altså, det er i høj grad at give plads til at lytte til min indre stemme. Er du typen, der siger film og serier? Eller? Ja, men jeg må indrømme, at jeg er meget selektiv nu i forhold til, hvad jeg ser, i forhold til, hvad jeg gjorde før. Ja. Og der kan også godt være dage eller aftener, hvor jeg sådan, okay, nu ser jeg bare det her. Ja. Men altså, før i tiden så jeg rigtig meget psykologiske thrillers, og det gør jeg også en gang imellem, men altså... Du er blevet mere selektiv. Ja, og jeg ser meget, meget, meget mindre serier, altså og film i det hele taget, altså... Men han siger, hvis du skal nævne 3 grundlæggende værdier, som du holder helt fast i, uanset hvad. Ja. Hvilke er disse? Det er at være medmenneskelig, altså at være omsorgsfuld over for sig selv og over for andre. Og det så er også at være venlig og kærlig over for mine omgivelser. Det er at være så lidt fordomsfuld, som, altså søge ikke at være fordomsfuld. Og det handler så også om ikke at vurdere rigtigt og forkert, fordi så stempler man, i min optik, så stempler man det. Det er ikke ensbetydende med, at jeg synes, alt er okay. Det skal ikke misforstås, men jeg søger ikke at være dømmende. Og så have respekt for naturen og passe på vores natur. Og respekt for hinanden måske. Og respekt for hinanden, men det ligger også i det at være medmenneskelig, ikke? Altså, altså være åben og søge det gode i hinanden, i stedet for at være, hvad er der negativitet, jeg kan sætte en finger på, at det kan jeg ikke lide. Nogen taler også om høflighed. Ja. At vi er ikke så høflige, som vi plejer at være. Altså, jeg tænker, man skal altid passe på med, om man kommer til at træde nogen over tæerne. Hvordan man formidler ting overfor. Men jeg tænker også, at man altså i en vis udstrækning, altså at man skal også være ærlig, men man skal være, man skal ikke være ærlig på en måde, hvor man støder andre eller sårer andre. Det tænker jeg er vigtigt. Hvad er dine fremtidsplaner? Hvor ser du dig selv om 5 år? Jeg er sådan en, der lever i nuet. Så du tænker ikke så meget fremtid? Altså, jeg tænker, at jeg håber, at det her med bæredygtighed, den livsstil, at det har spredt sig, og at jeg oplever, at flere og flere mennesker viser interesse for det og erfarer det. Og at jeg selvfølgelig har arbejdet endnu mere med mig selv og nået til et dybere plan i forhold til min væren, at jeg har endnu mere indre ro, at jeg tiltrækker endnu flere ting, som gør dig mere glad. Eller som er for det højeste bedste, vil jeg sige, fordi altså man kan sige, altså hvis jeg skulle være rigtig glad, så tror jeg, at jeg vil vinde en pose penge i lotto, og så sidde og nyde naturen og så videre. Men igen, jeg vil nok ikke være så glad alligevel, fordi jeg har det her drive, og det er det, der er vigtigt. Men det betyder jo også, at jeg kommer ud over, altså jeg skal gå ud i nogle ting,
som jeg ikke synes er særlig fedt. Altså det der med at stille mig op og snakke foran mennesker, især om noget, jeg brænder så meget for, og er så personligt, det er altså skræmmende. Så man kan sige, så jeg kommer jo også ud i nogle situationer, hvor det her, det giver mig sved på panden. Så det handler ikke om at skulle være malig hele tiden, eller bare være jubel hele tiden. Men det skal være en måde, hvor at der sker det, som hvad jeg kalder det højeste bedste for mig, og for det grunden til, at jeg er her. Men her siger meget kort til sidst, hvis du selv skal inspirere andre kvinder i vores samfund, hvad vil dit budskab være? Ja. For det første, så vil jeg inspirere mennesker, og ikke nødvendigvis kun kvinder. Det er at finde ud af, hvad er dit drive? Hvad er det, du brænder for? Hvad er det, som du virkelig tænder på? Og så søg det. Prøv at være opmærksom på, hvordan du begrænser dig. Og så våge dig ud i det. Min oplevelse er, at når man gør det, så får man et helt fantastisk liv, og at det ikke er så farligt at våge sig ud i det, selvom man tænker, oh my god, nu hvordan får jeg en økonomi til at leve det liv, tingene kommer til at hænge sammen. Ja, altså det er ofte det, folk tænker, ikke? Jamen, det kan jeg ikke, fordi det har jeg ikke pengene til. Men det kommer, når du våger dig ud i det.